Vi skal prøve at se på en reeksamensopgave fra 2011, hvor vi ser på matricer og ligninger. Og i den første del af opgaven skal vi bestemme nogle matricer. Den første det er AT gange A. Dernæst så skal vi se på A gange AT. Og så skal vi derefter vise, at den her kan inverteres. Og at den her ikke kan inverteres. Og ja, det må jeg lige prøve at se, hvad vi kan gøre ved. I første omgang så skal vi lige have styr på, hvad vi mener med A og A transponeret. A er givet heroppe, og A transponeret, det er så, hvis man tager den her matrix og så egentlig vælter om, det vil sige, at det, der starter med at være den første række i A, det bliver så den første søjle. Sådan her. Så vi har 1, 0, 2, og så har vi 0, 1, 1, og 1, 2, 0, og 0, 2, 1, og et par 1-taller her til sidst. Godt. Og når vi så har to matricer, vi har matricen A, som er den her størrelse, og AT, så kan vi gange dem sammen på de her måder. Og det kan vi lige så godt få Matematica til at gøre. I princippet kunne vi godt gøre det i hånden, men det tager bare så lang tid, og det går garanteret galt på den ene eller på den anden måde. Så lad Matematica gøre, hvad Matematica er god til. Det kræver lige, at vi får startet den op. Det starter jeg med at få gjort her. Den første del, det bliver så at taste værdierne ind. Jeg skriver simpelthen bare A. Og så er det, jeg skal til at bruge de her krydrede parenteser til at skrive den rigtigt op. Og så er det ellers bare at holde tungen lige i munden og se, hvor langt man kan nå. Og for at lave et tjek, at man har tastet rigtigt, så kan jeg bruge den her matrixform til at se, om matricen faktisk ser ud på den måde, jeg gerne vil. Så er det bare at sammenligne matricen her, og så det, der er givet i opgaven. Og umiddelbart synes jeg, det ser rigtigt nok ud. Så den kan vi køre videre med. Derefter, så kan vi også definere en ny matrix, der hedder AT. Og så lad den indeholde den transponerede af A, og så lad os samme tjek igen for at se, om den nu ser rigtig ud. Og hvis vi prøver at sammenligne her med det, jeg fik skrevet op før, og så det, der står her, så skulle det gerne stemme overens, så det gør det vist også. Yes. Så, for vi kan komme videre med opgaven. Den skørte lige rundt for mig. Så skal vi først have beregnet de her matricer. Så del 2, det er beregnet, og så har vi de her to størrelser. Sådan der. Og det kan vi lige så godt få Matematica til at gøre. Og så den sidste skridt, vi mangler, det er for at se, om de her matricer, der kommer frem her, om de kan inverteres. Så skal vi se på determinanten af den. Af matricerne. Hvis determinanten er 0, så kan det ikke inverteres. Og hvis determinanten er forskellig fra, og nu skal jeg så selvfølgelig skrive 0 og ikke 1, så kan den inverteres. Det var det, der manglede der. Så det kan vi lige prøve at få gjort i Matematica. Så først så kan jeg gemme den første matrix.
den der hedder A transponeret gange A. Og når vi skal gange dem sammen i Mathematica, så bruger vi det her punktum indimellem. Og så vil jeg også gerne lige have vist resultatet. Og det resultat, der kommer ud, det er sådan en 3x3 matrix, som hernede, og så kan vi lave samme nummer igen, hvor vi så bytter om på rækkefølgen af de her to, så det bliver A gange AT. Og så kan vi så se, at det her bliver en væsentlig større matrix. Begge de her matricer skal selvfølgelig angives i løsningen af opgaven. Så nu har vi løst opgaven herover, og så mangler vi at gå ned og se på determinanten af matricerne. Og det kan Mathematica heldigvis beregne for os. Og så får jeg resultaterne her. Determinanten af den første matrix, den er 81, og determinanten af den anden er 0. Så kan jeg skrive i opgaven, da determinanten er, og så A transponeret A er 81, kan A til A inverteres. Og så da, og så determinanten af den anden, altså A transponeret er 0, kan den her matrix ikke inverteres. Fint nok, så har vi det vi skal bruge her. Så skal vi lige se om der er min næste delopgave, og den går så på at vi skal finde en bedst mulig løsning til en ligning. Og til det formål skal vi bruge noget, der hedder mindste kvadraters metode. Jeg kan lige forklare, hvorfor det er det, der er relevant at se på. Sådan der. Og så sidder den fast. Godt. Find det bedst mulige forsøg på at løse ligningen A gange x lige med v. Og de ting vi kender i opgaven, det er henholdsvis matricen A og så den her vektor v. De er givet, så dem kan vi lige så godt udnytte bedst muligt. Og den der er overskendt. Men det der så er tilbage, det er den her størrelse x, der er ukendt. Og det vil sige, at vi på en eller anden måde skal have flyttet om på den her ligning, sådan at vi får et udtryk for x givet ved a og v. Fordi vi må antage, at den både afhænger af a og v, da de indgår i udtrykket. Og den måde, vi siger, at løsningen her bliver bedst mulig, det er den vektor, der minimerer den fejl, der bliver, hvis vi nu tager den her hiver over på den anden side. Sådan at vi har a gange x minus v. Så vil vi gerne have, at størrelsen af det her er så lille som muligt. Og det får os til at tænke på, at det her det er en... der skulle være et gangetegn her. At det her, det er mindste kvadraters metode. Det er ikke direkte, man kan se det, men det er meget tæt på. Fordi hvis den her størrelse skal minimeres, så svarer det til, at det første, altså det der kommer ud af det her, det er en vektor med samme dimensioner som v. Og når vi så skal beregne længden af den, så bliver det noget med at tage kvadratroden af
Fejlen på plads 1 i anden plus fejlen på plads 2 i anden plus fejlen på plads 3 i anden. Og sådan kører vi op. Og mindste kvadraters metode, den minimerer ikke den her størrelse, men den minimerer den her størrelse. Men da kvadratroden altid vokser, er en voksende funktion, så vil hvis du minimerer den her, så vil du også minimere den her. Så derfor kan vi godt bruge mindste kvadraters metode. Og hvis vi ved, at vi må bruge mindste kvadraters metode, så kan vi se, hvordan så kan vi egentlig bare vælge at slå formlen op for løsningen. Men man kan faktisk også konstruere sig frem til den. Først så tager man og ganger a ned på begge sider. Så får jeg et udtryk, der ser sådan her ud. Og så tidligere i opgaven, der viste vi, at den her kan inverteres. Og det benytter vi os så af nu, med at vi ganger den her i minus første på begge sider. Det gør jeg lige eksplicit her. Sådan der. Sådan. Og de her to, det ender med at være identitetsmatrisen. Fordi når du tager en matrix, den her over, og ganger med dens inverse, så går de ud med hinanden. Og det vil sige, at vi egentlig ender med, at der står x er lige med. Og så det, vi havde til at stå på højre siden. Sådan her. Og den her størrelse kan vi umiddelbart taste ind i Mathematica, og så få et resultat. Det synes jeg, vi skal gøre nu. Vi mangler faktisk én ting, inden vi reelt kan gøre det. Fordi jeg har ikke tastet V ind i Mathematica. Det skal vi starte med at gøre. Så siger vi, V skal være lige med, og så er det ellers bare at læse værdierne. Sådan der. Og som altid, kan det være godt lige at køre den igennem matrixform for at se, om man har tastet rigtigt ind. Det ser ud til, at vi har gjort det. Og så kan man skrive, at x skal være lige med, og så det udtryk, vi havde fundet frem hernede. Så i stedet for at skrive i minus første, så bruger jeg den her med ac gange a, og så skriver jeg simpelthen bare inverse, altså brugerfunktionen inverse. Det skal så ganges med a, der skal ganges med v. Og så vil jeg lige have den ud i matrixform. Og det brokker den sig så over. Og alligevel så giver den et eller andet resultat her. Nå, jeg prøver lige at tage den her bid for bid og se, hvad der fejler.